Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Michigan Farming. Jeg skal faktisk se, om jeg kan få læsset de sidste æg, som er kommet i løbet af natten. Det kan jeg så nok ikke. Hvorfor kan jeg nu ikke det? Det kan være, at de er fyldte. Nå, men så er det da så nemt. Så skal der bare op og have solgt det her og have købt nogle nye paller. Oh, heroppe kan jeg. Det var godt. Vi kan lige så godt få fyldt de kasser op, vi har. Det er jo ligesom det, vi er blevet sat til. Nu tror jeg faktisk ikke, der kan være flere. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det kan det heller ikke. Sådan. Og den sætter vi egentlig bare lige her ind i spawnpointet igen. Så skal jeg om at have startet vores lille fort op. Jeg har ingen idé om, om jeg skal læse det af med frontlæsser derop, eller om jeg skal læse det af med bare køre hen og sætte det. Det har jeg ingen idé om. Jeg ved ikke, hvornår de åbner. Så nu tager jeg chancen og kører derop. Der ligger faktisk allerede mange æg, så det giver rigtig, rigtig godt at have de her store hønsegård. Men det er faktisk også planen, så vi kan få nogle penge i kasse. Og mens jeg kører derop, så kan jeg jo lige fortælle, at Milo havde med i dag, og jeg, som jeg sagde i går, så kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at vide, hvorfor Milo han lige pludselig stikker af og forsvinder, ligesom Houdini han gjorde, når han stak af fra et fængsel af. Det må man for øvrigt ikke. Man må ikke stikke af fra et fængsel af. Der er en grund til, at man er sat i spjæld, og det er, fordi man har gjort noget, man ikke må. Det er så ikke altid, man bliver sat i spjæld for at gøre noget, man ikke må, fordi jeg har hørt om sportsudøvere, der tager doping, og de bliver ikke sat i spjæld. De får bare en kæmpestor bøde. Men jeg har faktisk Milo med på samtaleanlægget deroppe. Det ligner mere en radio, men i dag er det faktisk et samtaleanlæg. Så Milo, hvad lavede du egentlig i går? Ja, altså det var knap så voldsomt som det doping, du snakker om. Men jeg har faktisk været ude at rejse lidt. Jeg har været ude at se på en lille farm som i Europa. Som var gået på tvangsaktion, som kunne være spændende at kigge lidt på. Ja. Med både kreatur og svinefarm på. Ja. Det er jo det, vi har snakket om længe. Det er det faktisk. Ja. Men det bliver spændende, om vi får råd til det. Vi har jo faktisk nogle penge stående over i fællesbrugen, som vi egentlig kan bruge lidt af. Så det er jo, det blev jo rigtig spændende at se, hvad det bliver ud af det. Der har kørt Milo faktisk inden. Ja. Han har fundet en stor kalkspreder og en stor John Deere, og han skal faktisk ned og have kørt kalk ud på Mark 12, og så skal vi have den sprøjtet bagefter for ukrudt. Så det er spændende at se, hvor længe vi kan pas gården fra Palmelund. Det har vi ikke hørt noget. Vi har faktisk ikke hørt fra Palmelund i lang tid, men han må synes, det går rigtig godt, siden han ikke interesserer sig ret meget for, hvad vi egentlig render og laver. Men jeg er helt sikker på, at han synes, at mig og Milo, vi er rigtig dygtige til at passe bondegården. Og når han så også får at vide, at vi også er begyndt at sælge æg, så bliver han da nok endnu mere glad. Nu er jeg spændt på, om de bare forsvinder. Eller hvad vi gør. Jeg har ingen idé om. Bare beløbet, det bliver større for vores hånden på. Så det gør det. Det gør det ikke. Nå, det kan da ikke, jeg skal ikke bakke helt ind, skal jeg det? Nej, det skal jeg ikke. Nu bakker jeg snart ind af ruden. Og vognen, den kan vi sætte lige nøjagtigt her. Så må jeg hen og se, nu skal jeg lige have alle de stropper, der er af. Det er faktisk en lille smule spændende, fordi jeg mener faktisk, at det er her, jeg vil sælge æg. Det kan jeg jo selvfølgelig gå ind og kigge. Det må jeg kunne se herinde et eller andet sted. Æg. Det er det rigtige sted. 2470. Det er faktisk en ret god pris. Så vil vi lige hoppe ind. Ah, nu holder vi jo lidt skæv, så risikerer vi bare at rave det hele af.
Det gør vi også der. Jeg havde lidt troet, at jeg skulle sætte dem her hen med en frontlæsser. Det troede jeg simpelthen ikke, at jeg skulle. Bum! Det skulle jeg til synlandet. Er det for en, for en pal? Ikke. Ja, det er jo ikke for tosset. Nej, jeg så engang, hvad den gav. Jeg var mere interesseret i... Ja, jeg var mere interesseret i, og hvorfor jeg skulle køre den helt derhen. Hvorfor den ikke kunne læse dem af fra vognen. Det kan sådan set også godt være, at den kunne det. Det var bare mig, der ikke lige... 1.906. Ja, det er rigtig, rigtig godt. Så er der faktisk for... lige knap 36.000 på den her vogn her. Så det kan jo egentlig godt. Der skal selvfølgelig sælges rigtig, rigtig mange æg, så det skal jo være noget, man har lyst til. Ja, jeg skulle sige til at sige, at man skal rigtig være rigtig glad for høns. Den der, den solgte ikke. Jeg kan nok vide, om det var fordi den ikke var fuld. Ej, det kan ikke passe. Nå, det ser vi lige om et øjeblik, om den her, den sælger. Det gjorde den. Så er det nok, fordi den her, den ikke er fuld. Og den gav 6.000. Det stiger også lidt i pris. Ja, den her, den sælger ikke, fordi den ikke er fuld. Det er simpelthen skidt. Det er ikke en ret god måde, det at lave på. Jeg burde faktisk kunne sælge dem, når de er halvtomme. Ja. Det kan vi ikke. Så tager den med hjem igen. Så håber jeg faktisk, at jeg har fået fyldt den anden, som heller ikke var helt fuld i går. Kan man så godt stille dem op, og så fylde videre i dem igen? Ja, det tror jeg godt, man kan. Det kunne man jo ikke ved ud, jeg husker, hvis man kom til at fjerne dem. Nå. Nej, men dem her, dem fylder jeg jo selv i. Jeg smider selv kasser ja. I dem. Ja. Ja. Den her, den er altså fuld. Så sæt den nu lige ned, og selv. Det var mærkeligt. Det kan ikke passe, man kun kan sælge tre paller i gang. Den er også fuld. Den sælger jeg heller ikke. Vi prøver at lade dem stå, og så må vi se, om det er fordi, vi ikke kan aftage så mange æg ad gangen. Eller om det er fordi, vi synes, fordi så er det nok ikke fordi, den ikke er fuld. Den palle her. Det kan godt være, at det er sådan en brændsel på, hvor meget man kan sælge ad gangen. Ja. Nej, den solgte den altså. Det er nok med at ramme lige nøjagtigt selv triggeren. Den solgte den også der. Ja, det har noget med den trigger, der gør. Vi kunne faktisk have tjent lidt mere, hvis vi havde ventet lidt. Ej, nu må den lige holde. Så har vi den der. Prøver vi lige at... Sådan, så fik vi det solgt. Det var der lige omkring 30.000, ikke? Så kører vi lige bagom, så hæver vi lige den. Men nu skal jeg faktisk have 6 paller med hjem. 4 paller skal jeg have med hjem. Men det er jo også $100, de koster. Det køber vi jo selvfølgelig lige herinde med forhandleren.
Sådan der. Kan jeg lige køre her om og være klar. Og rende hen og købe dem. Der, hvor skal vi lige her? Der under paller. Vi koster faktisk det samme, selvom der, vi prøver at købe dem her på 4800. To. Tre. Fire. Så skal vi lige have dem læsset i en park. Nu skal jeg lige sådan der, Ctrl C, og så vil jeg faktisk ikke kigge baglandet stå forkert. Flot roto. Så tryk OK. Så tre tilbage. Og så den sidste. Det kunne godt blive noget råd, det der. Det er nok lige. Nå. Sådan. Så kunne hun gerne blive ude, og tak for det. Jeg lige om at have den der skubbet ind igen. Nu er overhovedet ikke min plan, at de skulle stå sådan der. Lige en lille tryk her på hjørnet, det må kunne gøre det. Jeg tror ikke, de er så brede, de stikker ud derom. Ej, det var heldigt. Stropper. Sådan, de er tomme, så det behøver ikke at være stroppet så godt fast, som da vi kørte herop. Jeg er jo ret god til at smadre æg. Derfor valgte jeg at sætte alle stropperne på. På vej derop, men på vej hjem er der faktisk ikke været den store grund til at sætte alle stropper på. Så derfor har vi kun kørt med 3. Det er faktisk gået rigtig godt. Så skal jeg lige have sat vognen her. Nu synes jeg, at den kiggede tilbage igen. Det skulle den altså ikke. Det ved jeg ikke lige, hvorfor den vælger at gøre det sådan. Det er ikke planen i hvert fald, den skulle. Når man sætter den til at kigge, ikke skal kigge baglæns, så burde den ikke gøre det. Men det ved jeg ikke hvorfor. Det er sådan set også ligegyldigt. Nu prøver jeg at sætte dem her ind i triggeren, for at se om de forsvinder. Så. Og se om de overhovedet selv samler kasserne op. Det er ikke sikkert, at de gør det med de kasser, der står der. Men det skal prøves. Og hvis ikke, så tager det nok ikke lang tid lige at smide dem op i. De forsvinder ikke selv op i hvert fald. Lige nu. Det gør de nok. Dem, der bliver de efterfølgende kasser, der kommer ud, skulle faktisk meget gerne forsvinde op i af sig selv. Og så lige den sidste. Hop, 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 hop. Jeg er så nødt til lige at prøve ud at smide en kasse i. Der kan jeg lige tage den her om, som... Sådan. Og den traktor her, jeg ved ikke... jeg burde jo faktisk... Nu skal jeg faktisk op og gøde med en lille gødningsspreder. Og det har jeg egentlig påtænkt mig, at jeg vil bruge min lille New Holland til, som jeg jo rigtig tit kalder Ford. Og vognen, den kan jeg lige stå herinde. Den port kan jeg da finde ud af at åbne.
Wup. Så var heldig, at jeg lige så den pind derinde, fordi ellers så risikerer vi også at skulle til at lave tag, og det ved jeg faktisk ikke lige, hvordan man gør. Og frontlæsseren, den kan egentlig bare lige blive skående. Der. Sådan, så kan vi lige gå ind og købe en gødningsspreder. Det var ikke der overhovedet, jeg skulle ind. Det var der. Jeg skal også have en frontvægt. Det har vi hjemme på gården. På vores IH. Ah, den kunne jeg selvfølgelig også tage til det i stedet for. Det gør jeg. Jeg kører hjem og tager vores IH. Og det er ikke så tit, den lige bliver brugt. Men det kan vi jo lige passende gøre, så tror jeg ikke, skal gå helt hjem. Så tror jeg faktisk lige, at jeg tager min New Holland. Jeg må hellere lige blinke, så Milo han kan se, at jeg drejer den vej der. Sådan der. Vores New Holland, den kan jeg lige sætte der. Og sluk den, så kan jeg lige rende over og tage den her i stedet for. Der var ingen vægt bagpå. Kan nok vide, den står derovre. Kan der også komme en vægt foran på den traktor her? Der er vægt på. Kan nok vide, om det er nok? Det er jeg altså lidt spændt på. Det håber jeg, det er. Tipper jeg lige gaffet en lille smule bagover, inden jeg sætter vores frontlæsser. Så kan den måske godt finde på at så stå på bagenden. Nå, vi skulle så ikke lige bruge vægten alligevel. Nu skal vi op til forhandleren og købe en gang til. Det gør vi tit. Og jeg køber bare en ganske almindelig lifthængt gødningsspreder og fylder 1000 liter i den, og så håber det nok. Jeg skal over have gødet vores græsmark. Jeg har ingen idé om, hvor langt den er i noget grostadie eller nogen som helst ting, efter at jeg har lagt det her mod herind. Hvordan var det lige, vi startede det mod? Det ved jeg faktisk ikke engang. Det burde... Nå, det er fordi, jeg sidder i en traktor, jeg kan det. Den er i midterstadiet. Nå, okay. Hvor mange timer til det gror? Nej, det kan jeg lige selv kigge, Milo. Det behøver du ikke. Du er godt i gang med at køre kalk. Ja. Mark 16, den er egentlig også blevet helt gul. Er den det? Nå, du ja, godt. Det er. Så. Det kan være, at vi bare skal køre op og gøde Mark 5 til at starte med. Den ligger lige herovre på den anden side. Det tror jeg egentlig, jeg gør. Den kan vi lige holde der. Nu kan jeg lige prøve at se den der, den der. Heroppe kan vi jo se, nu kan vi lige holde den heroppe. Det er jo det her mod her, så vi kan se, hvor lang tid det var til det gror næste gang. 20 timer til veden gror igen. Og græsset det gror om 8. Det er faktisk et rigtig godt mod. Og de fleste, der bruger det, uden at jeg skal selvfølgelig, uden jeg selvfølgelig skal, Russo. Ikke uden jeg skal selvfølgelig. Og fertilizer. Nå, jeg må hellere være med at diskutere med mig selv. Vi skal have sådan en kun, og der kan jo være meget i sådan en. Der kan være 3200 liter. Vi køber i hvert fald en af dem til at starte med. Eller ikke en. Ja. Vi køber kun en spreder, og så køber vi nogle af de her big bags med solid fertilizer. Dem prøver vi lige at købe to af. Og jeg ved ikke helt, om den kan bære det. Men det får vi at se lige om et øjeblik. Nej, det der mod, jeg lige viste, det er... Det kan man jo, når man lægger det ind, så kan man jo se, hvad standard grostadierne de er. Og standard grostadierne er... 6 timer for hvede og mange af de andre afgrøder. Og det kan man jo gå ind i XML-filen og lave om. Og jeg har været inde og lave det om, så... Førhen, jeg skal jo lige holde øje med, at jeg ikke kommer til at stå på bagbenene her. Ej, jeg tror faktisk godt, den kan løfte. Så nu prøver jeg at bakke, og så bremse. Åh, det kan den nemt. Standard så på 6,7 timer. Til dem, der ikke har hørt, jeg har sagt det en gang. Og det vil jo så sige, at det gror en gang. Altså du kan så om morgenen, og så næste morgen kan du høste.
Det her er jo det, den laver om, så det kun gror én gang per døgn. Det vil sige, når det skal fire stadier igennem, så tager det fire dage. Så er der chancer for mig og Milo, vi kan nå lidt mere at få gødet, og hvad vi ellers lige skal nå. Så det kan man altså gå ind og ændre. Og det har jeg gjort, og det vil jeg ændre til næste gang, vi skal spille på et map selvfølgelig. Jeg ved ikke lige, hvor bred den spreder, men det kan vi da lige prøve at finde ud af. 24 meter, det er ret bredt. Det er også ret humpelt heroppe. Men det er cirka den bredde der. Og så går det bare nærmest over stalkerstenen derned af. I en vis fart. Nej, jeg synes det er bedre at have grostadion. Det står lidt anderledes. Ellers så når vi ingenting. Og det gør vi ikke uanset hvad map vi spiller på, tror jeg ikke. Så derfor valgte jeg at lægge moddet ind. Og sætte de almindelige afgrøder op til 20 timer. Så det er det vi kører med. Og det er faktisk gået rigtig godt. Ellers så har vi jo ikke nået noget som helst. Men pyt med det, den her marker, den skal gødes. Og så skal græsmarken gødes. Så vi kan få en masse græs ud af det, hvad vi så endelig skal bruge det til. Vi fik jo besked på Palmelund, at vi skulle lave den her græsmark. Vi har bare ikke lige fået at vide, at vi skal bruge den til. Så hvis han ikke snart kommer med et eller andet, så er vi nødt til bare at slå græsset. Og så må vi se, om vi skal sælge hø, eller om vi skal vrappe, eller hvad vi skal. Det finder vi nok ud af på et eller andet tidspunkt. Så er vi nået til vejs ende med den mark her. Og det tog jo faktisk en hel del gødning. 1242 liter. Og nu er det jo mark 12 der står for tur. Jeg er nok nødt til at køre op og købe 1000 liter mere. Ellers så har vi simpelthen ikke nok. Nu skal vi lige se, og det er helt derhen vi kommer op. Jeg vil ikke køre ud på det pløjemark der. Man får simpelthen dårlig mave af at ligge og humpel rundt derude i flere timer. Så det var en dum idé at gøde, mens der var pløjet. Men det var lige det, jeg synes vi skulle lige nu. Vi kan køre op her, som vi kom ned. Så hen til forhandleren. Den vej der. Det tager heller ikke lang tid lige at få dem fyldt i. Det gjorde det i hvert fald ikke med de to jeg fyldte lige før. Men så er der bare den lange vej ned til græsmarken. Så skal vi over have købt en sæk fuld mere af den blå. Den var der. Nå, den åbner selv, det var godt.
så kan vi lige få den fyldt i, mens vi lige bakker rundt her. Jeg er lidt imponeret over, at den sagtens kan bære det. Jeg ved godt, den har... Den har vægt på og alt muligt, men derfor er det altså lidt imponerende alligevel. Vi vil lige sætte noget roseblæn på, når vi kører dernedad. Og så ved jeg ikke, om jeg skal helt ud for enden af den her vej her og dreje, eller hvad jeg skal. Jo, det skal jeg. Det er nok helt klart det nemmeste i hvert fald. Ja. Så er vi her faktisk. Og den lyd, I alle sammen I lige kunne høre, den er der faktisk mange, der har efterspurgt mig, hvad det er. Det er faktisk hver gang, jeg får en abonnent, når jeg ender at lave video. Så siger min computer sådan, og det kan jeg simpelthen ikke få den til at lade være med. Det er noget, der er blevet sat op sådan, i forbindelse med mine livestreams og sådan noget. Men eftersom jeg ikke kører på, hov, jeg kører da alt for langsomt. Jeg skal da lige gøre sådan der. Det kan jeg ikke nu. Hvorfor kan jeg nok det? Det var da underligt. Det kunne jeg nu. Jeg kan simpelthen ikke slå det fra. Uanset hvad jeg egentlig... Man kan ikke se billedet nede i bunden, fordi at min... At den laver ikke livestream i den forstand. Eller det vil sige, at jeg har mit optagprogram på noget, der hedder Farming Simulator 2017 faktisk. Det har jeg aldrig fået lavet om. Det er lige meget fuldstændig ligegyldigt, hvad den står på. Jeg vil selvfølgelig have lavet om, men jeg ved jo, hvad det er for en, jeg skal trykke på. Så har jeg en, der hedder Livestream. Så har jeg en, der hedder Nedtælling, og så har jeg en, der hedder Kamera. Det er så dem, jeg lige bytter imellem, faktisk. Jeg er nok nødt til at zoome lidt ud, for ellers kan jeg ikke se, hvor langt jeg kommer. Det skal nok komme til at give en masse græs det her. For det er ikke helt klart endnu. Og det kan jeg faktisk ikke understrege nok, hvor rart det er, at vi kan nå at lave de her ting og få noget mere ud af det. Det er jo ligesom det, det gælder om. Det er at få produceret nogle penge og få gården til at køre og alle de ting der. Det har ikke været muligt med den almindelige grostadie. Og det er ganske enkelt at gå ind og lave om i det her growth control inde i XML-filen, hvis man har lyst til det. Det er nok ikke noget, jeg lige umiddelbart når at lave en video på. For der er, det er der som regel mange, der efterspørger. Men det er, tror jeg ikke, jeg får tid til. Sådan lige foreløbig. Så nu har jeg faktisk kørt herover i skyggen. Det kan jeg jo ikke... Jo, det kan jeg faktisk godt se, hvor langt jeg er kommet. Jeg kom cirka hertil. Nå, det var godt. 118. Kommer tilbage, det er lige langt på. Ja. Nej, det var det så ikke helt. Men det var til, fordi jeg startede uden for marken. Og ned i den anden end, der kørte jeg jo ind på. Nå, det er lige meget. Det er en kæmpe stor udregning, som jeg ikke... Fy med det. Det her, det er... Håber at vi får et eller andet at vide om, fordi vi har kun en presser. Og sælge det som græs, det giver ingen penge. Så vi er nødt til at finde ud af, om det skal være ensilage, eller hvad det lige skal være. Men det er jeg sikker på, at vi får at vide på et eller andet tidspunkt. Ellers så laver vi det, som vi synes. Vi kan jo bare sælge det som græs. Det er jo ikke vores, der ligesom får overskuddet. Men... Det ville nu alligevel at være rarest, hvis vi kunne få en hel del udbytte ud af det. Ja, altså. Og Milo han kører jo og kalker på livet løs faktisk. Jeg er lige blevet færdig. Nå, det var godt. Og nu når jeg sidder faktisk lige og kigger over på mit optagprogram, det ser faktisk ud som om, at den ikke kører med så mange frames. Arh, 59, 60.
Og det er nok bare mig, fordi at skærmen den er bygget op på en lidt anden måde. Eller den er jo flad med en skærm, hvor man kan se, så den er ikke bygget op på ret mange, men... Det ser ud som om, at det lagger over på den anden side derovre. Så skal vi lige rundt her. Der skal man huske, at man ikke må dreje alt for skarpt. Hvis så får man at vide, at man kører kurver, så kommer der sådan nogle streger rundt på græsmarken, og så bliver taget sur. Når landmanden, man har været ude at arbejde for, han ringer ind og siger, at maskinstationen medarbejderen, han har ødelagt græsmarken nede i enderne. Så det skal man huske. Og det kan ikke anbefales at køre rundt med sprøjtehjul inde på en græsmark, hvis det er fordi, man lige skårlægger til første slet. Det kan det overhovedet ikke, fordi at dreje med den ned i enden, den river ret kraftigt op af det stakkels græs, der inden måtte være. Så der finder man en traktor med nogle ordentlige dæk på. Eller sætter nogle bredere dæk på sin traktor med sprøjtehjul. Så det er faktisk ikke så hurtigt at skifte hjul på en traktor, men det kan det lade sig gøre, når man har en smed eller to rande rundt om sig. Nu lykkedes det mig faktisk at blive færdig med at gøde den mark. Det var egentlig lige min plan, jeg ville have klippet eller lavet det eller andet, men jeg kan nok vide, hvad det der det er. Det skal jeg ind og se. Man kan jo ikke lægge så et bjerg. Det er den der, hvor asfalten den går opad. Ja, og så nede for enden af bjerget, der er der bare et flyvehop. Ja. Som havner helt over i de der grantræer derovre, som går ned i byen. Det er fordi landingsbanen den er for lille, så bliver det nødt til at have sådan et hop på, for det kan lette. Åh, ja. Det var da smart. Det har jeg slet ikke tænkt på. Nå, jeg skulle bare lige se, hvad der var deroppe. Der var altså ikke noget, der var ret interessant at kigge på alligevel. Og nu er min plan faktisk at sætte rosoblink på og køre hjem med det her. Ind til venstre og have fundet et eller andet rigtig godt sted til vores gødningsbrødder. Den kan egentlig stå herinde, tror jeg. Der er ikke så fyldt. Vi har slet ikke maskiner nok til det her. Sådan, så bakker jeg lige den der ind. Jeg tror faktisk, at Milo han er i gang med et eller andet med noget så maskinværk. Åh, det er den her lille klump, der ligger her. Jeg ved, man kan samle den op med den her. Kan man det? Det er gødning. Flydende gødning kan der komme. Det er i såmaskinen. Nej, jeg troede det var... Så skal jeg nok lade med at blande mig. Så stikker jeg igen. Ja. Jeg kan lige rende over og se, hvad der er i den her BeakBot. Så kan du køre lidt rundt og finde noget gødning i den der minibot. Den her, der er der 3000 liter græs. Hvis jeg nu lige tager, så skifter det om til noget andet med det samme. Så glemmer jeg det. 3000, det er faktisk ikke ret meget. Det er man nok nødt til lige at... Der er kun 5000 gødning. Er det noget i den over ved den bygning? Det vil sige en værkstadsbygning. Den lille hvide... Det ved jeg ikke. Så kan jeg lige have en traktorspand for. Det kan jeg lige hente. Jeg kan lige tage den her... John Deere. Og få den... trukken ud. Ja, og inden jeg glemmer det, til alle dem, der har lyst til at spille multiplayer på torsdag, så kommer der et link til det nye map ned i beskrivelsen. Den er tom, Milo. Okay. Så hvis jeg nu lige kører den her ind, så må vi hellere få alt det her gjort klar, så nu har vi jo snart en del marker, der skal ordnes. Sådan. Sætter vi der. Og der kommer til at lægge et link i beskrivelsen til det nye map, som vi spiller på torsdag, uden mods. Og den kommer til at hedde rosu.dk, til dem der har lyst til at komme ind og spille sammen med os. Og vi starter
helt fra bunden. Fra scratch. Vi tager pengene med fra det, fra Ravenport. Og så starter vi fra nulpunktet. Jeg ved ikke, om der står nogle bygninger derovre. Det her er faktisk ikke engang. Jeg har faktisk ikke engang været inde på mappet. Jeg har bare lige der. Jeg har været inde og se det. Jeg er blevet anbefalet af en af mine kanalmedlemmer, at jeg skulle tage det map. Og så gør jeg selvfølgelig det. Fordi mine kanalmedlemmer, de betyder jo også rigtig, rigtig meget for mig. Ligesom alle subscriberne. Det er ikke rigtig noget forskel på det, men det er jo klart, når der kommer en og siger, det her map her, det er godt, det spiller jeg selv på. Så gør jeg selvfølgelig også. Så jeg har ikke været inde på mappet. Jeg har ikke haft det åbent. Men jeg skal nok få det installeret. Få det lagt ind til torsdag klokken 19:00. Og nu lader jeg over og se, hvor meget Milo han har fået presset. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.